skal I til at se ild brænde under vand. Yep, I hørte rigtigt. Nemlig, jeg kommer til at læse i blad af Illustreret Videnskab Junior i siden af eksperimenterne. Først så kommer jeg til at måske har I en sådan her eller noget, så følger jeg op hertil. Okay, næste. Så tager jeg stjernekaster. Kig. Stjernekaster, som jeg har lagt tape rundt om, så kun toppen er fri. Og en tænder. Nu starter det. Nej. Ja. Nu. Ned i midten, og så tager hånden væk. Se! Det fungerer! Ja! Woohoo! Vildt sejt! Wow! Wow! Hvad så? I brændte lige under vand. Ja, det var verdens bedste eksperiment. Nu vil jeg ikke stjæle jeres weekendtid. Så vi ses